Vi har valgt at snakke om henfundne stedord, og der findes 5 af dem. Which, that, who, whose og whom. Ideen med et henfundne stedord er, at du stiller det i stedet for et grundled, du i forvejen har nævnt i sætningen, for ligesom at give den et bedre flow og danne en bedre forståelse af, hvad der foregår. Vi har lavet 2 eksempelsætninger her. Den første går på The man whom we had dinner with yesterday just bought a car. Her er whom et henfundne stedord, fordi vi stiller det i stedet for the man. I vores næste eksempelsætning, Carl who does the laundry. Der står who i stedet for Carl. Hvorfor det gør det til et henfundne stedord? Henfundne stedord kan hjælpe os med at sætte kommaer, fordi når vi bevæger os ind på henfundne stedord, så findes der 2 typer indskudte sætninger. Der findes den definerende og den parentetiske sætning. I den første, hvor vi snakker om the man who we had dinner with yesterday just bought a car, der er vi nødt til at vide, at det var altså ham, vi havde spist aftensmad med i går, for vi ved, hvilken mand der er, der vi har købt en bil. Det gør den sætning til en definerende sætning, og det betyder derfor også, at der ikke skal være komma omkring den, selvom den på dansk vil skulle have komma omkring sig, fordi det er altså en indskudsætning. I den næste sætning, hvor vi har Carl who does the laundry, så ved vi i forvejen godt, hvem Carl er, og derfor så har vi også komma omkring det, fordi who does the laundry er sådan set bare en ekstra detalje. Vi vil snakke lidt mere om ordene which og that, som er 2 rigtig gode henfundne steder at tage fat i, når vi skal snakke om definerende og parentetiske sætninger. En god regel for that er, at når det står, så ved du, at du altid har at gøre med en definerende sætning, hvorfor der ikke skal være komma omkring en indskudte del. Ved which, så er det lidt anderledes, fordi der er du nødt til at gå ind og vurdere, om det, der står efter which, er en detalje, eller om det er en nødvendighed for at vide, hvad der bliver talt om. I vores eksempel, the house that is burning needs to be evacuated, der har vi, der står that, så derfor så er det en definerende sætning. Du vil have også godt kunne skrive which, men for eksemplets skyld har vi valgt at skrive that. Sætningen nedenfor, the burning house, which is also old, needs to be evacuated. Her er which is also old en parentetisk sætning, fordi den kan undlades. Vi ved allerede godt, hvad for et hus der taler om, eftersom vi lige har gjort klart, at det er det, der er i